Morgen, Herr. Så vi op. Dejligt hver dag. Michael, forkyndelsen, hvordan foregår den her på lejren? Det, vi holder en gudstjeneste næsten hver måned, hvor vi synger nogle gode sange og nogle gange en dårlig sang. Men ellers så er gudstjenesten god nok, og præsten er rigtig god til at fortælle. Han fortæller om Jesus og hvad for et fællesskab vi har her i lejren. Altså, Gud ordner alt, og han kan alt, og det tror jeg ikke på. Gør jeg simpelthen ikke. Jeg synes, det er fedt. I forhold til det stive hjemme i kirken derhjemme. Hvordan? Så her, man sidder og griner, ikke, hvis der er et eller andet sjovt eller sådan andet. Det gør man jo ikke, når man er derhjemme i kirken. Men der er jo temmelig meget sådan med at folde hænder her. Kan det ikke blive for meget? Det synes jeg ikke. Jeg synes, det er rart at blive en bøn, man føler sig sådan helt... Jeg ved ikke, hvor man skal sige det, sådan helt opløftet, eller hvad man skal sige.
er det for noget rappel, du snakker om? Rappelling. Det er spændende. Se hvor meget man kan lave med ræb og rafter. Der må gå en masse ræb til. Ja. Der er skudt 4.000 meter. 4.000. Har I været helt oppe i toppen? Jeg har ikke. Jeg har. Hvordan er det? Altså selvfølgelig, man er selvfølgelig bange for, at der skal ske et eller andet. Men altså når man først kommer ned igen, så går det lige før man kunne kysse jorden. Sådan, en til. Jesu navn går vi til bords, at spise, drikke og sår. Gør du til ære os til gavn, så får vi mad i Jesu navn. Painter and the
de tanke. Klokken tre, natten spækket med dæller. Alting kører rundt, men nu er det kroppen, der tæller. 1, 2, 3. Der er godt i ben og arme, der er fuldt i vilde monster. Når du har til min skarpe, hvor du hælder på et kloster. Er det lidt op i sigte, der er godt og hård i luften. We'll be right back.